Når du maler udvendigt, er det også vigtigt at sørge for, at underlagstemperaturen er over 10 grader, og at hvis det er træ, eller hvad man nu maler på, at det ikke er for fugtigt. Så det er vigtigt at måle, før man maler. Hvis underlagstemperaturen er for lav, så risikerer man, at produkterne de tørrer i toppen, men stadig er fugtige i bunden, og det vil så senere hen kunne give bobler i den færdige malingsfilm. Så sørg for at have styr på underlagstemperatur og underlagsfugtighed.